Ja, det startede for omkring 5 måneder siden, da jeg begyndte at skrive med en dreng, der hed Mikkel Kyhl, inde på Facebook. Vi blev så rigtig hurtige venner, og han var utrolig sød. Det var helt åndssvagt. Men vi blev meget hurtige venner, og nok også lidt mere end det. Han havde haft flere kærester, som jeg også en af dem kendte til her fra Esbjerg. Han havde altid været rigtig sød og virkelig charmerende og sådan helt ikke drenget, men heller ikke bøsset. Han fortalte, at han lavede parkour, og han var meget rigtig god til det. Og han kom tit til skade med det. Han boede over på Bornholm, og han var vist også blevet indlagt på et tidspunkt, mens vi skrev, hvor han var faldet igennem et glastag, fordi han lavede parkour, mens han var fuld. Fordi han havde sådan en hjertefejl, hvor lige pludselig begyndte hans hjerte bare at enten køre for langsomt eller for hurtigt, og nogle gange så fik han også hjertestop, hvor det virkelig var ved at gå galt, og så var han på sygehuset igen. Han var så dum, at han blev ved med at stikke af fra hospitalet, siger de. Fordi han ville ud og drikke sammen med en af hans venner, der hed Trokker, som jeg også havde skrevet med og hørt en hel masse om. Hans familie var ligefrem heller ikke den bedste. Hans forældre var lige døde, da jeg begyndte at skrive med ham. Hans mor havde taget sit eget liv, og det havde hans far vist også, hans papfar havde fået kræft og var død. Han havde 4 yngre søskende, 2 tvillinger og sådan noget, og en lille søster på 12 eller sådan noget. Jeg ved ikke lige, hvor lille den mindste var. Og jeg ved i hvert fald, de kunne ikke lide mig, fordi de synes, jeg tog en hel masse af hans tid ved at skrive mig på mobilen. Mikkel havde også en kusine, der hed Annika. Hun boede i Kolding, bor i Kolding. Vi blev rigtig hurtige venner, og vi besøgte faktisk hinanden rigtig mange gange inden for de 5 måneder. Vi drak os altid skide fulde og havde det mega sjovt. Jeg mødte også nogle af hendes venner, blandt andet en, der hed Patrick og en, der hed Sohal. Og det viser så, at de havde været med i det hele lige fra starten af. Men Mikkel, han var sådan en fyr, jeg tænkte bare, det var min drømmefyr. Og vi skrev hele tiden sammen, når vi kunne. Men jeg havde aldrig set ham på cam, og jeg snakkede med ham i telefonen. Men så pludselig hørte jeg ikke rigtig fra ham mere, så var det bare hans kusine, jeg havde kontakt til gennem ham. Selvom mig og Mikkel, vi skrev rigtig meget på mobilen, så snakkede vi aldrig i telefon sammen, for der var noget med, at hans mikrofon, den virkede ikke til hans mobil, så jeg ville ikke kunne høre, hvad han sagde, selvom han snakkede. Og det underlige var, at Annikas telefon, den var også fuldstændig fucked up. Der kunne hun kun ringe med hemmeligt nummer, og hun kunne ikke modtage eller sende sms'er, eller modtage opkald. Der begyndte man sådan lidt at tvivle på, det hele var virkeligt, og det gjorde jeg hele vejen igennem, men jeg kunne ikke rigtig gå hen og sige til hende, jeg tror ikke på, at din fætter er virkelig, så jeg troede på det. Selvfølgelig gør jeg det, jeg har også begyndt at få mange følelser for Mikkel, og det sagde han jo også noget for mig. Det er svært at tvivle på noget, som 4 mennesker står inden for rigtigt. Mikkel gav så sin mobil tilbage til Annika, fordi at han skulle hen til Sverige til sin åbenbart rige onkel, fordi de skulle til Australien for at lave en hel masse arbejde der. Der skulle han så bo i 1 år, var det meningen. Vi havde lavet mange planer, hvor han skulle komme til sommer og tilbringe sommeren hos mig og sådan noget. Men selvom at Mikkel var i Australien, så hver gang jeg var sammen med Annika, så fik jeg muligheden for at kunne snakke med ham. For hun havde et specielt nummer. Jeg snakkede med, hvad jeg troede var ham. Men det gjorde det jo bare endnu mere virkeligt, og gjorde det sværere at tvivle på, at man vidste, at man havde snakket med ham nu. Men det var så tilsyneladende bare en af hendes venner, hun havde narret til det. Jeg har også en veninde, der hedder Sara, som også blev rigtig gode veninder med Annika. Og en dag, da vi hjemme ved Sara, der kommer hun trist hen til mig. Hun havde lige snakket med Annika.
og hun fortæller mig, at Mikkel var død. Han blev fundet ude i en skov, og det var hans hjertefejl, der havde slået ham ihjel, hvis man kan sige det sådan. Senere den dag så tog jeg så hjem, og jeg var fuldstændig færdig. Mikkel var død, og så jeg fortalte det hele til min mor. Og med det samme blev hun helt i tvivl, og hun ringede til politiet for at være sikker på, at noget af det var sandt, og hun fik endda en hacker hyret, som kunne gå ind på Mikkels bror og finde ud af, om han virkelig eksisterede. Og Mikkel Kyhl har aldrig eksisteret, fik jeg at vide. Det hele gav mening nu, hvordan telefonerne ikke hang sammen. Og jeg tror, at Annika havde prøvet at stoppe det hele før, men jeg er bare for stedig til at lade en gå, som jeg holder af. Men jeg tror også, hun prøvede at stoppe det, for vi blev pisse gode venner, og jeg forstår bare ingenting mere.